Fritz, du har arbejdet på det Classenske Fideikommis som skovfoged i mange år. Hvilken periode var det, du arbejdede der? Jamen, jeg kom her som elev allerede i 1939, den 1. november. Ja. Og så var jeg 0-årselev, som det hed dengang, eller prøveårselev på Østerskoven, Ja. hos en skovfoged Olsen. Og så har jeg min uddannelse rundt omkring dels på Asmik Kloster først, og så på Gårdsten skovdistrikt, og så derefter på Bornholm og Silkeborg, og så tager jeg turen en gang til næsten. Ja. Og så bliver stillingen som assistent opslået på Korselitze, i det den assistent, der er der hos skovfogeden, har fået arbejde på Gisselfelt. Og så søger jeg stillingen og får den, og så assistent på Østerskoven i 6 år, og bliver skovfoged i 53. Okay. Og går så af i 85. Nå, i 85, så du har været... Hold da op, så du har været væk 32 år? Ja, i det hele taget har jeg været i 42,5 år, ansat på Korsnæs, på deres lønningsliste, hvis okay. vi skal sige. Ja. Og du har været meget interesseret i historien bag Korslitz i alle de år. Og det, jeg godt vil høre dig om i dag, det er jo den begravelsesplads, der ligger. Den ligger nede i Hovedskov. Hedder det ikke Hovedskov? Jo, det er Hovedskov. Ja. Og jeg kan fortælle dig, at i alle de år, jeg har boet hernede, der har jeg gået og fantaseret over, hvem der ligger under den hvide gravsten, hvor der bare står Emilie. Ja. Kan du ikke fortælle det? Ja, det kan jeg godt, men så bliver det min historie. Ja. Fordi som sagt, så boede Peter Hertzog Klassen den yngre oppe på godset, sammen med sin kone. Eller fruen, må vi vel hellere sige, for ikke at fornærme nogen. Men så omkring 1830, så kommer fruens søster derned og er gravid, og er formodentlig, jeg vil ikke sige ja hjemmefra, men hun skal i hvert fald ud på landet, hvor der ikke går alt for meget snak om, at hun er gravid, men hun får så et barn på Korselitze, som 25-årig, og barnets stilling, eller skæbne, aner man ikke noget om. Der er ikke skrevet noget om det. Nå. Ja, det er der måske nok, men det er så til endelig gjort sammen med mig andet af privatpapirer fra Korselitze. For der er brændt en forfærdelig masse af de privatpapirer, det ved man. Og det er gjort meget konsekvent. Det er så, men i alt fald, så dør Emilie, og så hensættes hun i det, der hedder det Henkeldejlske kapel, som er hen i Sønder Alslev Kirke, og lavet af familien Henkeldej, som ejer Åbgård. Men så blev hun sat derhen, og så kan jeg tænke mig, en aften, så ligger Klassen og hans kone og siger, at vi kan altså ikke have Emilie stående der. Vi må gøre en eller anden. Jeg tror, jeg skriver til Frederik den 6. må det være. Ja, det må det jo nok være. Ja. Og spørger, om vi ikke må lave en begravelsesplads her i skoven, hernede ude mod stranden. Og det gør han så. På den tid er det vist meget moderne med, at man laver gravsteder rundt omkring på godserne. Men han får Frederik den 6. tilladelse på de betingelser, og så indretter han en begravelsesplads for sig og sine, som han har ansøgt om. Og den blev indhegnet med stort hvidt stakit og låger og alt muligt andet. Og den første, der blev begravet der, det er Emilie. Nå. Hun blev set, det er derfor, de sikkert har, som jeg fortalte lige før, synes at nu skal hun ikke stå derhen, hun skal altså almindelig i jorden. Men så blev hun begravet der, og det er hende, der ligger under de sten. Og så kan man sige, jamen, der må være et symbol på sådan en gravplads, for den ser man ikke andre steder. Hvad symbol kan det være? Og så plejer jeg at sige, ja, for mig at se, så er det en fuldstændig knust skæbne. Og derfor ligger alle de knuste sten ovenpå, og så er der sat et lille skilt, hvor der kun står Emilie. Ja. Så det vil jeg altså regne med, at det er grund til, at det ser sådan ud. Men så lige ved siden af Emilies, gravsten, der står en stor, flot gravsten. Ja, det gør der. Ja, og det er Emilies mor og Klassens svigermor. Ja. Og så siger jeg, hvorfor ligger hun der? Og der kunne jeg så forestille mig, om nu kender en lille smule til Emilies skæbne, som
er vist bort hjemmefra. Ja. Og så kunne jeg godt forestille mig, at moren til Emilie siger til sin mand, som er militærmand, det kan være lige meget, hvor du er begravet, når du engang dør. Men jeg vil i hvert fald ned og ligge ved siden af min lille pige. Ja. Sådan lige i skoven. Og han er så begravet inde på Garnitionskirkegården, og hun ligger så der. Så det er de 2 gravsteder, der ligger deroppe for oven. Ja, lige præcis. Og så er der sådan set ikke mere at sige til de gravsteder. Men det er altså det, som er min fantasi, siger, at sådan nogenlunde må være årsagen til, at det gravsted ser sådan ud. Det kunne det sagtens være. Ja. Og hvad så med de 2 andre, der ligger over på den anden side? Jamen se, det er, så vender vi tilbage til historien. Det er Michael-klassen. Det er ham, der vender hjem og er far til Peter Herstrup Classen, den yngre, og har købt, gården herude ved Nykøbing. Da han dør, og hans kone dør, og hvis man kigger godt efter på gravstedet, så ser det ud som om de er døde med få dages mellemrum. Og de er begravet i 1835, hvorimod, Emilie blev begravet, jeg husker ikke, om det er 30 eller 32, at hun blev begravet op som den så første. Så de døde ret kort efter hende, faktisk? Ja, det kan man godt, jo, men de var jo sådan set også meget ældre. Meget ældre. De kunne være forældre til hende. Ja. Og de ligger så på den ene side, den hvide gravsten, og på den anden side, den anden hvide gravsten. Det er Michael Classens datter og svigersøn, der ligger begravet der. Og det er så de gravsteder, som er derude. Men så siger man, kan man jo også spørge sig, jamen, hvad så med Peter Herstrup Classen, den yngre? Hvor han ligger oppe i Vindrød Kirke på kirkegården, deroppe udenfor, hvor generalens sarkofag står inde i kirken. Ja. Der ligger han udenfor og kan kigge ned over søen der på det sted. Og så kan man igen spørge sig selv, jamen hvorfor søger han om at få lov at lave gravsted til sig og sin familie? Og så ligger han og hans kone overhovedet ikke der. Ja, det var mærkeligt. Ja, det var mærkeligt. Men så de har heller ikke nogen legitime børn. Så med ham så uddør i 1882, så uddør den familie Classen. Som, det kan godt være, at der er nogle piger, det vil man ikke, nogen må der jo nok være tilbage af alle de mange børn, Nikolaj fik, som kunne overtage det, men det skal være en mand. Så det er begravelsen. Og så er det sådan, at der står en del gamle bøge deroppe, og hver gang der bliver fældet en af dem, fra det de kan blive livsfarlige, så får en af den der hæk, der står nedunder, som er næsten lige så gammel som de gamle bøge, så får den lov, bare en af dem lov at gro op, og det er derfor alle de unge, det er hækken, der har fået lov at gro op. Okay. Der er ikke plante, ja, så er den efterbeder, som det hedder i skovbrug. Men altså, ellers er det en af de andre, der ikke bliver klippet, så får den lov at gå op, ligesom der står herude. Ja, det var det.